Giv mig noget fokus. Thank you. Det er torsdag aften den 19/20. marts. Fordi nu er det netop lige blevet den 20. marts. Torsdag er midnat, og det vil sige, at der kommer en ny single ud. Det gør der hver fredag, der kommer en masse musik ud. Og iblandt de nye udgivelser, så har vi fået en ny Emil Kruse single, som jeg tænker leder op til det album, han har barslet, der vil komme her inden længe. Og det er hans debutalbum, og det er naturligvis en sindssygt spændende affære, fordi det er Emil Kruse, og Emil Kruse, han er for mig, på trods af, at han faktisk ikke har udgivet sådan sindssygt meget musik, er han måske en af de mest sådan, klare stemmer i dansk hiphop. Man kan kommentere for, at han læner sig lidt op af typer som Benal eller Fros, men så kan man også argumentere for, at de læner sig lidt op af hinanden, og måske nogle af dem læner sig mere op af Emil Kruse end omvendt. Han er også en type, som har været ligesom en del af mainstream hiphop i Danmark enormt mange år i forskellige afskygninger. Men jeg blev først ligesom bekendt med Emil Kruse, da han udgav Hvorhen, og hvornår var det, det var? Det er 4 år siden. Den tænker jeg, næsten alle af jer, som det tager med, har hørt før os. En fantastisk sang. Nærmest en form for hiphop-klassiker i virkeligheden, ikke? Og nogle af hans seneste singler de sidste par år har også været helt fantastiske. Jeg kan blandt andet nævne en sang som Tæt på og Hørt fra dig, synes jeg er fuldstændig en fænomenal pop-rap-sang. Og netop den her pop-rap-lyd, som han har sådan en meget effektiv take på, synes jeg. Det er meget sådan strømlignet og meget catchy og ja, effektiv, var det første tillægsord, jeg brugte. Fordi det synes jeg beskriver det bedst. Og så udgav han selvfølgelig Air Tonight i sidste år på den situation, der var, med Benjamin Hav, som jo er et kæmpe hit, som han måske er hans største hit til dato. Og det vil jeg sige, det er også Benjamins fortjeneste, fordi han gør det også godt på den sang. Selvom jeg synes, at nogle steder på lyrikken, at det bliver sådan lidt for, ikke banalt, men det er sådan lidt akavet til tider. Men jeg synes, sangen stadig er fuldstændig fantastisk sjov. Rigtig god festsang. Men lad os prøve at høre den her nye Lad Det Gå. Jeg glæder mig fucking meget til albumet kommer. Det må jeg bare sige. Det ser jeg enormt meget frem til. Så prøv lige at finde lyrics en gang. Det er jo ikke sikkert, der findes det. Nå, det er der ikke. Jeg prøver at høre den uden lyrics, så det er jo som regel lidt et problem for mig. Men lad os prøve at høre en gang. Den kommer her. Emil Kruse med Lad Det Gå. Slap for en flad, for jeg vælter deres streng. Sådan skyld, lille pige, vil du mad ud af dans? Fuld på en hverdag, jeg har fået dessertdag. Gør det nok i morgen igen, intet jeg har lært af. Videre til et andet sted, tag mine venner med. Jeg ved, det bliver godt, du ved, det går ned. Begår de samme fejltagelser igen. I dag var endnu en af dem nu igen. Der langt derhen, jeg er på vej. Så jeg ved, jeg skal nok komme videre ligesom dig. Havde glemt, at jeg skyldte dig penge. Havde glemt, du skulle hente din ting. Havde glemt, at hun var din veninde. Alt ved, jeg famler i blinde. Sætter mig på sengkanten, trækker tøj på. Det der inden for rækkevidde, jeg får øje på. Veninde siger, hun ikke har hørt det fra nogen. Jeg siger perfekt, at det ringer på min dørtelefon. Tag mig væk, tag mig væk, tag mig væk. Jeg skal nok komme videre ligesom dig. Har det fint, har det godt, har det går nok. Og jeg så dig i går, det var hårdt nok. Skal nok komme videre ligesom dig. Okay, fedt. Fedt. Det var godt nummer, synes jeg, helt klart. En fed single. Meget karakteristisk Emil Kruse. Det var ikke, fordi han sådan, opfandt en eller anden fuldstændig ny lyd, eller varierede sådan, man kan sige, det musik, man har hørt før. Det var ikke en kæmpe variation fra det. Men det er effektivt. Altså, jeg synes jo, det er lækkert at lytte til. Og de her produktioner har den her sådan rare, sådan drømmende, atmosfæriske effekt, som er meget, meget klassisk Emil Kruse, ikke? Som har været en rød tråd, synes jeg, gennem helt nærmest alle hans sange. Og jeg kunne godt lide, at han også får sunget lidt, sådan, lidt tilbagelænet levering her omkvædet. Selvom jeg tror, at jeg kan... Altså han er ikke sådan... Nu har jeg også hørt om live, og han er ikke sådan en bandens største sanger, men han kan helt klart godt indspille et godt omkvæd. Og fordi han kan det, så synes jeg godt, man kunne have brugt måske noget lidt mere intenst. Noget lidt mere, ligesom på, nu sammenligner jeg med Hvorhen, selvom det er lidt irriterende, det ved jeg godt. Men der har han jo lidt mere, der har synger han lidt mere lyst, ikke? Det blev måske lige monoton nok for mig omkvædet, og der var, omkvædet var sådan lidt mærkeligt længde, og det var ligesom delt i to, og så var det jo ikke sådan, det var ikke så sticky, jeg kan ikke sådan memorere det så godt. Men jeg kan godt lide sangen, altså jeg synes sangen er god, og jeg glæder mig sindssygt meget til at høre, hvad det her album kommer til at gå ud på. Det er jo, det er for mig sådan en af de
albums i dansk hiphop, jeg har ventet mest på, sådan helt generelt i mange år, fordi det skulle unægteligt komme på et tidspunkt, og fordi at jeg tænker også, Emil Kruse, han er sådan en lidt mere kunstnerisk hiphop-artist, så det ligger i hans natur, tænker jeg, at vil udgive et album, og det er jo godt, det kommer nu. Jeg tænker også, at Ertunert godt kunne sagtens kunne lande. Jeg kunne sagtens se den her sang, Ertunert, ligge side om side i en tracklist på et album. Hvad synes du om den her nye sang, Let It Go? Kan du lide Emil Kruse? Hvad tænker du om ham? Lad mig høre ned i kommentarfeltet. Jeg synes, det er solidt. Jeg kommer højst sandsynligt en video på The Weeknd's nye plade. Den er nok lige op over at komme ud, når du ser den her video. Eller så er den ude, afhængig af, hvor du selvfølgelig ser den. Så den tænker jeg at høre. Men jeg ved ikke lige, om der kommer ugens recap på mandag, fordi jeg har været sådan relativt out of touch med udgivelser de sidste 2-3 uger. Men jeg tænker, næste uge, der vil den helt sikkert komme. Musikken, kan man sige, udkommer stadigvæk heldigvis, selvom at hele verden er lukket ned, stort set. Det er jo meget belejligt for det, jeg laver, kan man sige, herinde på YouTube. Godt, jeg har ikke mere. Tak for at se med. Like videoen, hvis du kunne lide den. Dislike, hvis du ikke kunne lide den. Og hvis du er uenig i nogle af de ting, jeg siger, så husk at holde en relativt sober tone nede i kommentarfeltet. Jeg er altid frisk på at diskutere holdninger til musik. Og diskutere, du ved, hvorvidt musikken er god eller ej. Det synes jeg altid er sjovt. Jeg vil gerne høre jeres perspektiver på, hvad I har at sige. Men hold det nogenlunde sober tone, ellers så kan det være lidt svært at diskutere noget som helst. Vi ses i næste video. Adios.